Velkommen tilbage alle sammen. Og velkommen specielt til de nye selvfølgelig. Lars Meinert, nu har vi stået stille i et måned, men det har I formentlig ikke. Hvad der foregår bag kulisserne hos jer? Jamen, der har jo foregået en hel masse ting. Vi analyserer hele tiden holdet og finder ud af, hvordan vi skal styrke holdet. Og det er klart, det bruger man jo som regel lidt pausen på. Vi har selvfølgelig forberedt os inden, at vi gik til pause i forhold til, hvad det var, vi gerne ville. Og det vi har gjort, jamen, det er jo egentlig, at vi har jo forsøgt at se, om den her trup, som vi allerede har haft det i efteråret, og som vi har været rigtig godt tilfredse med, der har vi jo forsøgt, om vi kunne forlænge med en del af spillerne. Og det vi så startet op på, ligesom at sige, at vi kigger lidt frem mod 2018, hvor vi gerne vil lave et rigtig, rigtig stærkt hold, hvor vi forhåbentlig kommer med i det oprykningsspil til næste forår. Og derfor har vi brugt tiden på at forlænge med en del spillere. Og samtidig med det, så har vi jo også brugt tiden på at se, hvad der ellers kunne styrke vores hold. Altså det, hvor vi mangler, det vil vi gerne være stærkere. Og der har vi jo så styrket os lidt med et par spillere. Så det er vi godt tilfredse med den pause her. De her nye spillere, hvad er det for nogle typer, I har hentet ind? Jamen det er jo typer, som har jo en alder, som gør, at de ikke er toppet endnu. Og det gælder for det første, så gælder Kasper Ratsa på målmandsposten. Jamen Kasper er jo stadigvæk en ung målmand, som kommer fra OB og har været ved Island og også har lidt divisionserfaring, men stadigvæk er en ung en udviklingsspiller på målmandsposten. Jamen så har vi hentet Raben, som har været i OB og for nylig været i Fredericia. Og Raben er jo en lokal spiller, en offensiv spiller, og også stadigvæk en udviklingsspiller, hvor vi tror jo på, at næste års tid, der vil han kunne udvikle sig det, han skal her. Så han er også klar til de opbygningsspil næste forår. Så det synes vi, det ser spændende ud. Og så har vi jo været så dygtige og heldige, og vi har længe søgt en som en venstrebenet forsvarsspiller. Og der har vi fået Peter Nielsen, som også har både Superliga-erfaring og første divisionserfaring, og stadigvæk er en udviklingsspiller på 20 år. Så jeg synes, det ser rigtig fornuftigt ud i forhold til fremtiden. Og det var første træning i dag derude. Hvordan så det ud? Ja, men det så ud som om, at der var masser af vilje, men der manglede selvfølgelig lige den der boldfornemmelse og så tempoet over den lange tid, ikke? Men jeg synes, at det ser ud som om, at vi har en rigtig, rigtig fin tro på ude. Vi er godt tilfredse. Tak for det.